Velkommen til Yoga Nidra. Læg dig nu først rigtig godt til rette, måske med en pude eller et foldet tæppe under hovedet. Trænger din ryg til aflastning, så brug en yogapølle eller et rullet tæppe under knæhaserne, så knæene er lidt bukkede og med støtte nedenunder. Det er også en god idé at tage lidt tæppe over dig, så du ikke bliver kold undervejs. Så sørg for, at kroppen er rigtig vel tilpas. Og når du har lagt dig til rette, så mærk efter en gang til, om der er noget, der skal justeres eller flyttes lidt på, for at du kan føle dig endnu bedre tilpas. Det er værd at tage med, også selvom det måske bare er en lille forbedring. Så velkommen til Yoga Nidra. Og velkommen hjem til dig selv. Du er ankommet. Der er ikke mere, du skal gøre. Ikke mere at udrette. Ikke mere, der skal præsteres. Ingen, der skal behages eller gøres tilfredse, og ingen steder at gå hen. Du er på det helt rigtige sted. Lige nu. Og lige her. Så velkommen hjem. Velkommen hjem til dig selv. Og oplev hele kroppen, der ligger godt, vel understøttet og vel tilpas. Kroppen ligger stille. Og alligevel er der bevægelse i kroppen, for kroppen ånder. Åndedrættet strømmer gennem kroppen og bevæger kroppen blidt. Oplev åndedrættet, der flyder frit gennem hele kroppen. Det er som om, at jo mere kroppen slapper af, jo friere flyder åndedrættet. Og jo friere åndedrættet flyder, jo mere slapper kroppen af. Oplev stilheden i kroppen. Roen. En oplevelse af dyb ro i kroppen. Og en følelse af stabilitet. Som om kroppen er jorden. Tung. Stabil. Urokkelig. Stille. Og åndedrættet, der flyder gennem kroppen, er som vandet i floder og bifloder, åer og vandløb, der gennemstrømmer kroppen. I evig bevægelse. Oplev, hvordan åndedrættet nærer kroppen, som vandet nærer jorden. Og med en udånding nu, så lad opmærksomheden synke ned og lægge sig til rette i hjertet. Bag brystbenet. I hjerterummet. Opmærksomheden i hjertet. Det i sig selv er nok og nærende for en stund. Og lad opmærksomheden hvile i hjertet. Opmærksomheden i hjertet. Det kan også være, at du har et særligt hjerteønske, en sankalpa, en beslutning. Så er det tid nu til at plante den beslutning, det dybfølte ønske, i dit hjerte. Ved at gentage det nu 3 gange, mentalt og i stilhed, med overbevisning og følelse. Og du kan også blot lytte til dit hjerte for en stund. Lytte til din indre stemme, din indre visdom. Hjertets stemme.
Og fra hjertet bred nu opmærksomheden ud og oplev hele kroppen. Hele kroppen. Hele kroppen, der ligger her og hviler sig. Og mens kroppen hviler sig, så lad opmærksomheden tage på en rejse igennem kroppen. Gennem et landskab. Kroppen ligger stille. Opmærksomheden bevæger sig frit. Og kroppen er som jorden. Et stykke land. Og efter en lang, gold vinter, så spirer livet nu frem. Liv og energi spirer frem først i højre hånds tommelfinger, pegefinger, langefinger, ringfinger, lillefinger. Oplev alle fem fingre og håndfladen og oversiden af højre hånd, højre håndled, underarm, albue, overarm, skulder, armhule. Lad liv og energi spire frem, når opmærksomheden bevæger sig ned langs højre sides ribben, højre side af taljen, til højre hofte og balle, lår, baglår, knæ, knæhase, skinneben, læg, ankel, hæl og højre fodsål. Opmærksomheden bringer liv og energi til oversiden af højre fod og til højre store tå, anden tå, tredje tå, fjerde tå og lille tå. Oplev hele højre fod. Og oplev liv og energi i hele højre side af kroppen. Og så bring opmærksomheden til venstre hånd. Liv og energi spriger nu frem i venstre hånds tommelfinger, pegefinger, langefinger, ringfinger og lillefinger. Oplever alle fem fingre og håndfladen og oversiden af venstre hånd. Venstre håndled, underarm, albue, overarm, skulder og armhule. Og lad liv og energi spire frem, når opmærksomheden bevæger sig ned langs venstre sides ribben. Venstre side af taljen, til venstre hofte og balle, lår, baglår, knæ, knæhase, skinneben, læg, ankel, hæl og venstre fodsål. Opmærksomheden bringer liv og energi til oversiden af venstre fod. Og til venstre store tå, anden tå, tredje tå, fjerde tå og lille tå. Oplev hele venstre fod. Og oplev liv og energi i hele venstre side af kroppen. Og oplev højre side af kroppen, der er vækket til live efter vinteren. Og venstre side af kroppen, der er vækket til live efter vinteren, livet spirer frem. Og også på bagsiden af kroppen, højre hæl og venstre hæl, højre balle, venstre balle, højre skulderblad, venstre skulderblad og op langs hele rygsøjlen med haleben, korsben og lænd. Og gennem den midterste del af ryggen og den øvre del af ryggen. Til bagsiden af halsen, bagsiden af hovedet og til toppen af hovedet. Oplev liv og energi op langs hele bagsiden af kroppen. Og fra toppen af hovedet flyder opmærksomheden ned over panden. Til øjenbryncentret, højre øjenbryn. Venstre øjenbryn, højre øje og øjenlåg, venstre øje og øjenlåg, højre øre og venstre øre, højre kind, venstre kind. Oplev næsen,
næserod og næsetip og højre næsebor, venstre næsebor, overlæbe, underlæbe, kæber, hage, hals, højre kraveben, venstre kraveben og området mellem de to kraveben, højre side af brystkassen, venstre side af brystkassen og den midterste del af brystkassen. Opmærksomhed ned langs brystbenet til mellemgulvet, øverste del af maven, området ved navlen, nederste del af maven, kønsben. Og oplev hele kroppen. Hele kroppen, der før var en gold mark, spirer nu af liv og energi. Og under jordoverfladen er der mørkt. Oplev mørket nede i jorden. Mørke inde i kroppen. Der hvor frøene ligger i dvale. Derfra hvor alting spirer frem. Oplev mørket i jorden. Og potentialet. Lysten til at lade livet springe frem, og idéerne folder sig ud, så har ikke dødt. Bare stille. En kraftfuld stillhed i mørket, under jorden, i kroppen. Og så over jorden. Der er lyset. Oplev lyset over jorden. Rundt om på kroppen. Lys. Og liv. Liv og energi. Og de idéer, der ligger under overfladen. Klar til at pible frem. Det er heroppe, herude, de manifesterer sig. Her de folder sig ud. I verden. Uden for kroppen. Oplev lyset. Og så oplev åndedrættet. Hvordan det også pipler frem. På indånding spiger åndedrættet. Og det topper i fuld flor. Og vender. Og udånding, så falder det hen og går bort. Oplev åndedrættet, der skiftevis pipler frem og går bort. Indånding og udånding. Og oplev, hvordan kroppen udvider sig på indåndingen. Og trækker sig sammen på udåndingen. Følger åndedrættet. Og udvidelse på indånding. Sammentrækning på udånding. Udvidelse, indånding. Sammentrækning, udånding. Og det er som om, der ligger et helt år gemt der i åndedrættet. Det pipler frem, som alting pipler frem i foråret. Og det står i fuld flor, som planter og blomster springer frem og springer ud og står i fuld flor. Og mennesker og dyr er i fuld flor og fuld vi gør. Og det er sommer, og åndedrættet topper. Og så bliver det efterår. Og det er tid for træerne til at give slip på bladene.
og åndedrættet til at falde hen. Og til sidst er der stille, og åndedrættet er stille, og det er vinter. For en tid, før foråret og åndedrættet igen pipler frem. Følger åndedrættet. Den fulde cyklus, forår, sommer, efterår og vinter. Indåndingen, der topper. Udåndingen, der falder bort. Flod og ebbe. Fylde på og give slip. Og er der noget, du trænger til at give slip på, fysisk, mentalt, følelsesmæssigt, så lad det sive ud af kroppen med udånding. Og så lad indåndingen fylde dig med liv og energi. Og så på en udånding, lad igen opmærksomheden synke ned og lægge sig til rette i hjertet. Bag brystbenet. I hjerterummet. Opmærksomheden i hjertet nu. Det er i sig selv nok og nærende for en stund at lade opmærksomheden hvile i hjertet. Opmærksomheden i hjertet. Det kan også være, at du har et særligt hjerteønske, en sankalpa, en beslutning. Så er det tid nu til at plante den beslutning, det dybfølte ønske i dit hjerte, ved at gentage det nu 3 gange mentalt og i stilhed, med overbevisning og følelse. Og du kan også blot lytte til dit hjerte. For en stund lytte til din indre stemme, din indre visdom, hjertets stemme. Og så oplev hele kroppen. Og åndedrættet, der flyder gennem kroppen. Og efter du har lyttet til hjertets stemme, så lyt nu til rummet omkring dig. Lytter til rummet. Til små lyde og store lyde. Fjerne lyde og nære lyde. Opmærksomheden ud gennem øregangene. Lytter. Fuld fokus på høresansen. Og så fokuser på det, du kan se gennem de lukkede øjne. Ser
sanser, rummet omkring dig. Kigger med din indre synsans. Og så bring opmærksomheden til næsen og til luften, der strømmer ind og ud af næseborene. Måske indåndingen bringer nogle dufte med ind fra rummet omkring dig. Fuld fokus på lugtesansen. Og så oplev tungen i munden. Måske fugter du læberne. Og bevæger tungen over den nederste tandrække og den øverste tandrække. Og fokuserer på smag. Smagen af rummet. Smagen af dagen. Og så mærk hele kroppen og huden, der omslutter kroppen. Og måske mærker du det som et blidt kærtegn af din hud, for eksempel i ansigtet, når luften i rummet berører kroppen og huden. Mærker. Føler. Kroppen, som ligger her. Kroppen, som ligger og ånder. Og når du er klar, kan du begynde at tage nogle dybere indåndinger. Fulde udåndinger. Lad åndedrættet blive hørbart. Og måske gaber du på toppen af en indånding. Og måske udåndingen slipper kroppen med et suk. Vipper lidt med tæerne. Bevægelsen kan brede sig op i fødder og ankler og ben. Og bevæger fingrene. Og bevægelsen kan brede sig op i hænder, håndled og arme. Vækker kroppen. Måske strækker du dig en sidste gang, inden du ruller over på siden. Åbner øjnene. Og sidder op. Hari Om Tat Sat, Yoga Nidra er slut. Og må resten af din dag være fyldt med liv og lys. Hari Om Tat Sat.